der bliver gået til stålet hver eneste gang, vi træner. Jeg glæder mig til hver eneste træning her på isen. Træning på Easy, det er meget individuelt, og man får mulighed for at udvikle sig selv. Og det kan man så tage med videre i klubben, og vi er lidt der, hvis man har lært nogle ting på Easy. Det er mere specielt end bare at spille i klubben. Man føler, at der er lidt mere sammenhold, og det er kun os drenge, og det går kun et år, så det er slut. Så det er sådan lidt mere lukket, og det er lige en helt speciel følelse, når vi vinder, og den måde, vi står sammen på. Der er nogle rigtig dygtige drenge på hummerlinjen, og vi bliver udfordret hver især.